rundt og tage en snack fra de andre fester, ja. Men, eller er de andre fester? Der er mange sådan. Der er nogen, der har de der damme der, så når de har haft de der fester 20 år, så er det bare sådan nogen. Ja, det er kæmpe nogen, ja. Ja. Hvad gør man så ved, så de kan stå til at være der i nærmest? Ja. Det er ikke noget. Mere? Nej, det er det ikke. Det er det ikke. Ja, det er det ikke. Det er det var bokken, når vi kom med. Ja, det er så det skal vi mange fester igen. I nu der op og se dernede. Og en igen. Vil du ned? Nu er det godt til. Nej, nu skal vi ikke mere. Ved du hvad skal du have på? En mere, en mere. Så. Slut, slut. Nej, ellers så bliver de overvægtige. Ikke mere i dag. Nej, det er mit billeri, der er slut. Nå, det er dit billeri, der er slut. Nå, det er også slut med fiskene, de som har fået dem. De må ikke jeg skulle lige... Louise, nå, hvad? Nå, nu. Så på, og så nu. Ej, det kan ikke. Det kan du ikke engang, ja. Hvis man har det sådan tæt lige i træk, og vi kan se dem, hvor han er, så tager han også. Ja, det tager meget, ja. Ja, nu har jeg fået lavet noget godt. Ja. Får lige dig med her. Åh, ja, lidt fanært, det er det, jeg skulle have taget et nyt passebillede af hende her forleden. Nå, så ser hun bare så sådan rigtig sur ud. Ja. Jeg tænkte altså, okay, du må ikke lige få ham smidt med tænder, men alligevel. Ja. Jeg har faktisk en billede, hvor hun bare ser hende over. Og så tror jeg også med billede eller sådan noget. Så har jeg fået hende til at smide og uden tænder. Ja. Sådan, ja, så det er sådan godt. Det er sådan, ja. Smide øjnene sammen, Martin, med det lige at smide. Hvem blev det? Du kan jo godt snakke, så du kan da se, hvad du vil. Ja, det er 5 år, de har det nu. Nej, børn har det kun 2 år i den alder der. Hun fik sit første, hun var 9 måneder, og det udløb her 25. april. Er det ikke noget med, at når de bliver over 2-3 år, så er det... Jo, det kan, godt, jamen, det kan godt være. Og det der med, at de ændrer så meget i starten i hvert fald. Ja, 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 hvad skal det? Vil du gerne derovre, skal vi gynge? Ja. Hun kan godt snakke. Jeg er bare ikke så glad for det. Nej. Og nu fortsætter jeg at spille, det er slut. Ja, det er ikke sjovt. Nej. Så der er højt. Nå, nu kan jeg kende dig. Hva? Hva? Åh, oh, det er alligevel lidt... lidt til mere bak. Karoline. Du muler du. Din tur muler. Hej, du er rigtig. Hvad er en af dig? Mors bøllebrød? Ja. Ja, det er det.